Claus Ries her fra Bodyboosters.dk. Jeg står her med Danmarks stærkeste mand, Asbjørn Ætrup, som klarer sig imponerende flot her i dag. Hvordan har du i dag, Asbjørn? Jamen, jeg har faktisk rigtig godt. De 43 øvelser, synes jeg, er gået helt vildt godt. Og så også lidt bedre, end jeg havde forventet, så det synes jeg er rigtig godt. Det virker som om, du har overskud. Har du trænet på en speciel måde for at nå her til i dag? Ja, jeg har fokuseret på de øvelser, vi skulle konkurrere i dag. Og så har jeg trænet lidt mere efter gentagelser, hvor jeg hele efteråret brugte tid på at træne op til en single. Så har jeg trænet meget mere sådan i 4 og 8 reps, så jeg var lidt mere fit til, når jeg kom herover. Det så jeg godt i en video, vi lavede af dig tidligere, at du fokuserede mere på din træning på den måde. Har du gjort noget specielt med kosten for at lade op til i dag? Ja. Jeg har faktisk aldrig rigtig haft styr på kosten, så jeg har snakket med nogen, der sætter op til noget bodybuilding op i center, hvor jeg træner, og de hjælper mig sådan lidt, så... Jeg skal hjælpe dig jo. Succeshistorien.dk. Ja, der skal vi lige have en snak, Claus. Det vil jeg gerne. Men jeg begyndte med at få masser af havregryn og få det både om morgenen og inden jeg går i seng og får rødt kød hver dag til middag. Og så spiser jeg så det aftensmad, konen hun nogle gange laver, så det er altid godt. Ja. Jeg har i hvert fald ønsket dig held og lykke med resten af konkurrencen, Asbjørn. Jeg håber på det bedste fremover også. Det er ordentligt. Tak skal jeg.